Far? Ja? Var det ikke den her uge, vi skulle donere vores fredagsslik til børn, der sulter? Det var sidste uge, tror jeg. Eller næste uge, jo, eller en eller anden. Jo, jeg tror faktisk, det var den her uge. Det er du sikker på? Ja. Okay, hvis du er så sikker på det, så kan du bare skulle sende noget af dine yndlingsslik afsted. Ja? Du skal jo ikke sende slik. Du vil ikke nok bare snakke om det, vel? Hvad er det, du laver? Hvad laver du? Jeg sender penge. Hvor kan du min kode fra?